Derfor vil flere økonomer nu simpelthen ændre på de modeller, der i dag undervises efter på universiteterne. Hold da op, hvor er der meget, vi ikke ved. Og de modeller, vi helt til har brugt, de kan ikke forklare virkeligheden. Professor i økonomi Jesper Jespersen kommer til at ændre på sin undervisning til efteråret. Finanskrisen gør nemlig nu, at nogle af de bærende økonomiske teorier bør tænkes helt om, mener han. Vi har jo oplevet, at netop de økonomiske modeller ikke har været i stand til at beskrive den virkelighed, og jo den økonomiske krise, som vi står midt i. Det er modellen om prisen, og her om mængden, det kunne jo være på obligationer, som professoren mener er blevet overhalet. Modellen viser, at jo højere prisen er, des færre købes altså efterspørgselen. Og jo billigere obligationerne er, des færre udbydes der, altså udbuddet. Modellen regner altså med, at vi selv præcist ved, hvornår prisen er den rette. Der er ikke taget højde for det, som har præget de seneste finanskriser, nemlig usikkerhed. Det kunne være om huspriserne eller obligationsmarkedet. Tidligere, ja, der var jo handel med obligationer måske noget, som foregik på børsen i København, og så kendte vi hinanden. Men sådan foregår det ikke længere, kan jeg love det. Og det vil så sige, at der er kommet et enormt element af usikkerhed ind. I handlen med værdipapirer, handlen med arbejdskraft, handlen med boliger, for nu at nævne nogle af de væsentligste. I Aarhus følger professor i økonomi Christian Bjørnskov udviklingen også for den enkelte forbruger. Og selvom han ikke mener, at modellerne bør kasseres, så er der brug for at ændre på dem. Vi har nok haft en tendens til at strække dem for langt, de her modeller, for langt ud i fremtiden. Og så er der igen den tendens til, at man ikke tager risiko alvorligt nok i modellerne. Og derfor forudser begge økonomer også, at der fremover vil blive undervist efter andre og udvidede modeller. Vi kommer til at bygge nogle ekstra elementer ind i de her modeller, som, som håndterer risikoen, som håndterer, øh, hvad der kan gå galt i, i markedet. Og tror jeg helt sikkert, at vi skal tilbage til også at bygge nogle elementer ind i, hvor kan politikere gå fejl, og hvad har det så af betydning. Og økonomer fra flere lande mødes om kort tid i Finlands hovedstad Helsinki for at drøfte, hvordan de økonomiske...